Mit navn er Thomas Smedbøl, og jeg blev spurgt, Thomas, kan du ikke lave noget, der formidler børnefaglitteraturen godt? Fagligt er en responsiv portal, det vil sige, at den kan bruges fra mobiltelefon, tablet og computer. Fagligt tager udgangspunkt i e-regionens materialeudbud, så de bøger, man kan finde på Fagligt, vil man også kunne komme til at læse på e-regionen Go. Formålet med Fagligt er at gøre det nemt og hurtigt for børn at finde den gode faglitteratur. Vi vil gerne støtte op om børns læsning, blandt andet faglitteratur, og en af de måder, vi kan gøre det på, er at gøre vejen fra barnet til den gode bog så kort og lige som muligt. På Fagligt kan børn komme frem til den gode bog med kun 3 klik. I toppen vælger man alder og emne, og så får man præsenteret en bogoversigt, man kan kigge ned igennem, og så skal man faktisk bare vælge den gode bog. Bogoversigten præsenterer alle bøgerne med store og tydelige forsider, en kort beskrivelse, og der er gjort rigtig meget ud af at fjerne alt støj, så det skal være så nemt som overhovedet muligt for børn at overskue siden. For hver titel er der 3 muligheder, der leder videre. Man kan læse bogen på e-regionen, man kan få vist emnet på e-regionen, hvis der måske er flere bøger om samme emne, der er spændende, eller man kan gå videre til bibliotek.dk og få vist de papirbøger, der findes på bibliotek.dk. Siden afvikles fra et webhotel, der koster 500 kr. Om året at drifte. Og den er tilgængelig fra alle biblioteker, skoler og hjemmefra folks hjem.